Jeg hedder Lasse og er kok på Michelin-restauranten MR i København. Passionen for naturens egne råvarer har ført mig ud på en kulinarisk rejse med en enestående kratlusker, Sten Viggo. I hele 2 år har han overlevet som naturnomad, udelukkende ved at spise af naturen. Nu skal han vise mig de mange forskellige råvarer, han har spist, og spørgsmålet er, om de kan bruges til at lave 3 forskellige gourmetretter. På denne majdag skal den nordfynske skov og kyst på tallerkenen. Der er masser af friske skud og urter, men største udfordring bliver at finde ingredienser, der virkelig kan give tyngde til retterne. Da Sten Viggo boede i naturen, fik han protein ved at spise dyr, som var blevet nedkørt eller skadet. Og nu har Sten Viggo fået færden af protein. Men hvordan smager den overhovedet godt? Er den mør nok? Ja. Jeg skulle spise mange. Jeg har aldrig lægt den, ikke? Vi så en halvt fasankok, og den har helt sikkert brækket benet. Hvis den skjuler sig, og jeg kan finde den herinde i brombærrankerne, så kan den ikke nå at flyve væk, og så får jeg fat på den og afliver den. Betyder det aftensmad? Det betyder aftensmad. Ja, det har jeg ikke været med til før. Ja, vi får dem som regel døde, når de kommer. Vi bestiller dem jo døde. Så det bliver spændende nok at se. Helt frisk kød. Den fløj. Det lykkedes den at flyve, og det vil sige, at den var ikke langt nok inde i brombærene og kunne bruge vingerne. Og vi har ikke en jordisk chance for at finde, hvor den er. Så vi får ikke en fasanstreg i dag. Nej. Det kunne have været dejligt med fasanstreg. Ja, det kunne det. Det er skovsyre. Ja. Ej, der er mange. Det er helt vildt. Vidunderlige og knasende. Det er også helt saftigt. Ja. Og sådan visuelt flot. Det er både til at give noget liv til tallerkener og til at give noget syre og noget sprødhed. Ja, det er sådan en mini-rabarber-agtigt. Jeg brugte jo skovsyren meget, når jeg ikke havde samlet regnvand nok og skulle gå langt, så brugte jeg altid at have skovsyre med og gå og gnaske, fordi at det starter spytsekretionen. Og det vil sige, at man kan gå rigtig langt uden egentlig at have nødig og skal have noget at drikke. Ja. Ja, vi bruger jo bare til at pynte med inden ved os. Blandt andet en dessert, som sådan er inspireret fra skoven. Hvor der så er en egebark creme og sådan en birke iscreme. Det lyder rigtig spændende. Og så pynter I med den der? Jeg bliver helt nysgerrig efter at smage sådan noget. Ja. Det undrer mig jo, at en plante, jeg har brugt, når jeg har været løbet tør for vand og skue på en længere travetur, den lille søde plante, der har givet mig mundvand og gjort, at jeg kunne gå lang tid uden at indtage vand, at den på fine restauranter altså bliver brugt til fine desserter, dyre desserter. En lille plante, en vær, kan gå og plukke her. Men jeg har så lovet at komme og spise sådan en dessert der, hvor Lasse han arbejder. Og så må jeg håbe, at han vil med ud på en travetur, hvor vi har nødig at spise skovsyre. Skovsyren holder gang i spytsekretionen, mens vi traver videre. Men inden længe holder mundvandet op med at løbe. Sten Viggo har nemlig fundet en halv fordavet ræv.
det er garanteret en, der er blevet ramt af en bil og sådan slæbt sig herind. Da jeg var væk sulten, er der... Jeg får du spist pindsvin og kat, men aldrig rev. Aldrig rev. Hvordan smagte pindsvin? Ej, det smager. Det er virkelig delikat. Okay. Det kan jeg anbefale. Det pindsvin, jeg fandt, det var faktisk kørt over lige på, på snuden, og nok døde af chok eller noget, fordi den var frisk nok. Og den stegte så i en jordovn. Okay. Og klaskede ind i ler, selvfølgelig efter jeg havde skåret den op og taget indvold nu og renset den. Den beholdt pikkene på, det er altid rart, når man har spist sådan en pindsvin, at man har tandstikker ved så. Og så fyldte jeg ellers pindsvinebuen op med naturens krydderurter, så den blev dejlig saftig indvendigt fra. Den lugter ikke godt i hvert. Den lugter ikke af martsvioler, det kan vi være helt enige om. Huha. Puha. Der er jo ramsløg så langt øjet. Høje rækker, ja. Det er et helt tæppe, hele underskoven. Det er et tæppe ramsløg. Det er stort. Ja. Jeg var ude den anden dag i en lille park inde i København, og der skulle jeg lede meget, bare for at finde et par blade. Og så er det jo bare her, der vælter det bare. Ramsløget er Danmarks unikke svar på hvidløg. Mange gourmetrestauranter bruger bladene fra ramsløgene, men ifølge Sten Viggo er der lige så god smag at hente i selve løget under jorden. Altså det der under jorden, det kan man bruge stadigvæk som hvidløg. Ja. Det ser hvidløg. Nu, og det er ordentligt købe let at rense af. Du kan prøve at tage en smage på det. Og så er det jo nemlig, når selve planten her er visnet bort, at så er der saft og kraft nede i løgene, så de rigtig udvikler sig. Det smager godt, mand. Ja. Den er kraftig ligesom hvidløget, men ikke kraftig på samme måde. Nej, det er virkelig, det kan man nyde det her. Ja, kollegerne inde på arbejdet. Jeg tror ikke, de er klar over, at man kan bruge løget her helt ned til. Altså, jeg håber ikke, de er klar over, så kan jeg komme hjem og fortælle dem noget nyt. Det er også fedt at komme ud og få jord på fingrene. Udover skovsyre og ramsløg finder vi den mandelagtige skovmærke. Friske nyudsprungne bøgeblade og flotte mælkebøtter. Det er helt vildt så meget, vi har fundet på så kort tid. Ja. Vi kan bare have noget med noget mere substans i. Vi finder noget med noget mere substans. Ja. Og dunhammer. Dunhammer blandt andet. Eller morgler. Ja. Og knivmusling. Ja, vi skal ud og have de muslinger. Ja. Har du nogensinde spist frøer? Ja, på en thai-restaurant. Okay, ikke ude i naturen. Nej. De er også fredede. Er det? Der var en der for øvrigt. Ja, skal vi have noget af det lidt specielle protein, så må vi nok ty til spaden igen, fordi det er jo nede under jordoverfladen, at vi finder regnormen. Og det er godt protein. Den skal bare lige have lov at gå et døgns tid. Kun i jord eller i en tom spand. Så dens tarmkanal er tømt, så knaser det ikke, når vi skal spise dem. Det ved jeg ikke. Tanken er måske, det er måske ikke lige det, jeg har allermest lyst til. Men jeg er åben. Nu må se, hvordan det smager. Det lyder lidt som at spise slanger eller frøer af noget af den dur. Ja, det bliver spændende. Jeg stoler på, at det smager godt. Hvis vi ikke finder andre alternativer, kan det godt være, at vi bliver nødt til at bruge regnormen i dagens menu. Men heldigvis falder vi tilfældigt over en masse svampe i skovbunden. Det ligner vormuseronger, som jeg kender fra restauranten. Men det kan lige så godt være giftige svampe. Kan du se det, eller du smager det?
Det er den her mormusår. Perfekt. Jeg tog lige giftprøven. Ja. Hvis den giftig svarm, så sådan et lille stykke på spidsen af tungen. Mm. Og så hvis der er gået 2 minutter, og det ikke brænder ja. Ind i munden, okay. så kan den spises. Okay. Det er ikke sikkert, den smager godt, men den kan spises. Okay. Ja. Hvis det er den, så smager den rigtig godt. Jamen, den dufter jo. Jeg er næsten sikker på, at ja, det er ja, den dufter helt sikkert. Den Viggo mener, at chancerne er store for at fange en hornfisk eller en havørred. Og hvis vandet trækker sig nok tilbage, kan vi grave de lækreste knivmuslinger op. Der skal ikke meget til, før vi er oppe på en god træretters. Back home I hear the rains have failed this year. The mountains on fire. Det, der er det store ved det, det er i det hele taget bare at stå her og mærke bølgernes nærmest puls inde på kysten. Den her rolige, man kan næsten høre havets hjerteslag mod kysten. Selvfølgelig er det jo en god sidegevinst, om jeg kunne få en ørred eller en hornfisk. Det vil være perfekt, men jeg dør ikke af sult. Aldrig. Skoven er et overflødighedshorn af mad. En gang for mig drejer det sig om overlevelse. I dag der vil man jo også gerne have lidt hygge og lidt rigtig god mad. Desværre trækker vandet sig ikke nok tilbage til, at vi kan komme ud og grave knivmuslinger. Og dagen er snart omme. Nu er solen altså på vej ned bag det æbelø, det er. Jeg tror, det er det her tidspunkt, der er fleste de... Det er den største chance for, at de bider. Ja, der har ikke været der har ikke været noget hele ved det. Men ja. Hvis jeg giver dem en halv time... Ja. Så går jeg op og renser urter. Ja, og gør svampene klar. Og er du ikke færdig med det, så kommer jeg om en halv time og hjælper. Ja, så kommer du med en stor pikvar. Ja, det håber jeg. Så starter vi det. Okay. Det er fedt at have skiftet det sterile køkken ud med naturens friske luft og brede hviler. Og det er stort at tilberede råvarer, som vi selv lige har fundet. Med ramsløg og vovmusserongerne er der til 2 retter mad. Jeg håber, Sten Viggo har skabt noget mere substans fra stranden, så vi kan komme op på 3 retter. En ny dejlig strandkål. Det her det er virkelig noget, der giver pondus i maden. Det er noget, der giver fylde. Og så har man faktisk sådan en slags, man kan kalde det strandespars. Den er nærende, og den er sund. Det knaser også lige sådan en spars. Det er virkelig lækkert. Virkelig. Lasse, han bliver rigtig glad. Det er jo en ung mand med mange talenter og mange idéer inden for kokkekunsten. Og som sagt, her der kan han måske også lære mig lidt. Ved du, hvad det her er? Jeg har ikke set dem før. Jeg har set dig i en udsendelse, hvor du fandt noget. Ja. Så jeg gætter på, at det er strandkål. Det er strandkål. Fantastisk. Jeg har renset nogle til dig her. Og det er simpelthen, hvad fiskerne ved Vesterhavet, også de engelske fiskere ved deres Vesterhav, i utider har levet af. Der er rigtig meget pondus, der er rigtig meget grønt kød på. Ja. Så det må gøre det lidt ud for, vi har jo en bortfløjt fasan, og vi har ikke fanget fisk, ja. Og muslingerne kunne jeg ikke få fat på. Men det er det, at det skulle nok kunne leve perfekt. Op til,
Kan de spises rå? Jeg har aldrig prøvet det. Men jeg har kogt dem, og der smager de faktisk rigtig godt. Ja. Hvis du ellers kan finde ud af at kombinere det med nogle af alle dine det skal vi nok finde ud af. Sjove ting der. De smager fandme godt. Med strandkålen er de tre retter i hus. Første ret på menuen er en sammensætning af rå og stegte vormusrommer med skovsyre, nødolie og maltcrumble. Vi rister nogle af de her svampe og beholder andre af dem rå, skærer dem ud i helt tynde stykker. Den kan godt spises rå, og den smager sindssygt godt. Den dufter også sådan helt nødeagtigt. Vi prøver lige at stege nogle af dem her på en tør pande. Mens nogle af vormusrongerne er på panden, snittes resten helt fint på et mandolinjern. Nu kom lige lidt kunstig jord, som er sådan en crumble, lavet på smør, æggehvider, mel og maltmel. Normalt så vil man nok ikke stå og lave sådan noget mad herude i den rå natur, men synes, det er meget skægt alligevel at forbinde det her. Det her rå natur med det måske sådan lidt forfinede køkken. Så nu prøver vi at se, hvad det bliver til. Hvad sker der med svampene? De er faktisk ved at være gulvklar. Er det det? Ja. Er det godt ristet? Når vormusrongerne er blevet gyldne, får de en kat smør for at fremhæve smagen. Det bringer duften frem til det. Ah, herligt. Min idé er lidt, at maltcrumblen skal symbolisere jorden. Og så svampen nærmest skal vokse op af jorden. Og så pynter vi af med lidt skovsyre, som i og for sig også vokset lige ved siden af der, hvor vi plukkede svampene. Når man er herude, så burde man egentlig også tage sig tiden til også at forkæle sig selv. Man har jo alle de fine råvarer. Det ser jo virkelig så lækkert ud. Et rigtig naturmåltid. Bare lave på sådan en dejlig, delikat måde, synes jeg. Til sidst får retten et par dråber citron. Næste ret på menuen er ramsløg med peberrod. Jeg kan godt lide tanken om at bruge hele planten, ligesom man bruger et helt slagtedyr. Selve stænglen her med rodnettet på, og vi har vores små fine blade, og vi har blomsterne. De er ikke sprunget ud endnu, men vi hjælper lidt på vej. Så lige prækker det op her. Jeg vil tro om 2 uger eller sådan noget, så blomser det. Så bliver det rigtig flotte. Men de smager rigtig godt nu. Here goes. 1, 2, 3. Så har lidt et vand med lidt smør i. Man har vores ramsløg her. Det skal ikke være helt udkogt, men det skal lige en lille smule mere møre. Der er godt gang i bålet. Det er næsten mere effektivt end en gasbål. Nej, det er ikke helt nordligt. Jeg har taget lidt peberrodssne med hjemmefra, som består af peberrodsolie og maltodextrin, som jeg tror vil gå ret godt sammen med ramsløgene. Jeg vil også gerne fremhæve det her ramsløg, som det ser ud sådan rent naturligt.
sidst krams peberroden på og et par lille martsvioler til pynt. Sidste ret består af dampet og råmarineret strandkål med spæde bøgeblad. Stilkene og strandkålen skæres i tynde skiver og marineres med eddike, salt og olie. Det smager sgu meget godt, det her kål. Stilkene anrettes oven på hjertet af strandkålen, som er blevet dampet mør i vand og smør, ligesom ramsløgene. Så har vi nogle af de her friske bøgeblade. Fedt til det. Helt fine med de her grønne nuancer. Der var en lille mælkebøtte, der fryser lidt. Så er den nordfynske forårsnatur blevet forvandlet til tre lækre retter. Rå og stegte vormuseronger med maltcrumble og skovsyre. Råmarineret og dampet strandkål med spæde bøgeblad og mælkebøtteblomst. Og dampet ramsløg med små ramsløgsblade, peberrod og martsviol. Ja, skål. Tak for en hyggelig dag. Det var en rigtig dejlig dag. Så. Skal vi prøve at smage på det? Jeg må sige, at det får en ny dimension med det her peberrodssne. Det smager godt, de her svampe. Lad os afprøve den sidste. Ja, det er i hvert fald en ny måde. Nej, var det godt. Det er sindssygt så sprødt og saftigt. Ja. Men det er meget, meget lækre rå på den måde her, i forhold til bare lige at koge det i en gang saltvand. Ja. Det er rigtig lækkert. Så kan lækker. Man smage smørret rundt om. Rigtig lækkert. Det var sgu et meget godt måltid. Det var i hvert fald luksus. Ja. Jeg måtte lige bruge en dessert til at slutte det hele af med. Jeg havde jo tænkt på det her med desserten. Ja. Så det er jo en lille overraskelse. Den har jeg faktisk liggende henne i rygsækken. Okay. Og den har ligget og marineret lidt i rødvin. Du kan godt lide rødvin, ikke? Det lyder godt. Jo. Ja, okay. Så hvis du... du kan se, du har panden er ved at blive varmet op. Vi må se, hvad han har gang i. Er du klar til en lille snack? Oh, ej, de er levende stadigvæk. Det bliver du også nødt til at smage. Tag lige vipper med en gang, og så af med panden. Sådan der. De skal vel også lige dø, skal de ikke? Det... Man kan sgu da ikke spise, da ikke spise dem. Jo. Det er jo ikke en normal dessert i hvert fald, og det er jo nok ikke en, der bliver serveret på den restaurant, hvor du arbejder. Jeg skal prøve at overtale dem. Det syvler jeg på, det lykkes. Så er jeg heller ikke på. Skal de ikke vaskes eller noget? Men de er skam blevet vasket. Og de har gået i ren jord i over 24 timer. Ja, ren jord. Ja. Og du spiser før. Det knaser. Ja, de skulle måske have gået den. Men kan jeg sige det? Ej, jeg synes ikke. Prøv at tænke på, hvor mange fugle, der spiser dem her. Ja. Og vi må prøve næste gang at stege nogle ordentligt. Ja. Eller finde en anden dessert. Ja. Skal vi ikke lave noget nøddessert? Jo, og måske med nogle blommer eller æbler. Ja. Lave nogle karamelliserede æbler over bål. Nå
ja. Rist nogle nødder, eller spise det der helt friske hasnødder, helt rå. Vi får en rigtig mægtig stor oplevelse i hvert fald. Ja, det glæder mig så. Ja, jeg glæder mig til alle de små fifer, du kan. Ja.